at ringside will be Søren Saugmann, Torben Salmon Hansen, and Hans Larsen. The referee will be Per K. Hansen. Introducing to first, the fighter in the red corner, wearing red trunks and weighing 117.7 kilograms. His record, 14 wins, 7 defeats, 1 draw, with 3 KO victories. He hails from Georgia. Please welcome David Gege Sheje. And introducing his opponent in the blue corner, wearing black trunks trimmed with the colors of the Swedish flag. Weighing 107 kilograms. His record stands at 9-0. 9 wins, no defeats, including 7 KO victories. He hails from Sundsvall, Sweden. Please welcome Otto Wallin. Otto Wallin, der er flyttet til København nu og bor fast i København, hvor han træner med Joey Gamache, den tidligere dobbelte verdensmester, som også er i ringhjørnet hos ham i aften. Otto Wallin, højrefodsbokser og altså relativt hårdt slående. Og selvom vi er vant til lidt sul på kroppen i sværvægtsklassen, så er det måske lidt mere end rigeligt til David Gege fra Georgien for Tbilisi. Og venstrehånden ind og hammer på her fra Wallin. Bokseren fra Georgien, 33 år, 9 år ældre end Wallin. Og der bør være plads til dyb venstre fra Wallin nede i det maveskin, der sidder lidt løst på bokseren fra Georgien. Men Wallin, altså selvom det ser ud som, han er kommet på en opgave mod en mand, der ikke just er veltrimmet, så skal Wallin altså passe på, at han ikke totalt undervurderer ham. Det er en rutineret herre, trods alt. 117 kilo slæber han rundt på, også når han slår. Og det er skævt ind hele tiden med det højre jab, Wallin. Kampleder Per K. Hansen. Kommer godt ind med højre hånden her, bokseren for Georgien. Flytter sig godt her, Wallin. Søger at presse Gege op mod tårne over i ringhjørnerne for at få ham låst derinde. Ja, jeg tror, det er snørbåndet, der har løsnet sig på den ene sko. Jep. Med hjælp fra Joey Gamache. Og sluttede sin egen glorværdige karriere for 15 år siden. Forhiver sig en lille smule Wallin. Og forsøger med højre uppercut her, den store 117 kilo tunge Georgier, men Wallin gled væk. Keep attacking this guy, okay?
You're not cut anyways. Listen, keep attacking him, okay? Let your hands go. He's gonna quit. Understand? He doesn't like that. You can see in his eyes, right? Just keep the punches going. That's all. Don't overthink about what punch you're gonna throw. Just get him out there. All right? Cut off the ring and keep the punches out there. Keep the pressure on. Make him keep clinching you. Don't go into the clinch, but keep attacking from side to side. Hear that? That's what he's hoping for. He's got fear. You can see it. But give yourself enough room to punch. Low underneath, hitting the body, up and down. Keep your hands busy. He's not going to be able to... Ja, det var enkle og rigtige ord for Gamache naturligvis. Sørg for hele tiden at have plads til, du kan punche og slå. Lad være med at gå ind og clinche med ham og komme for tæt på ham. Bevæg dig fra side til side og slå uafbrudt. Husk at bevæge dig, blev der sagt, og det fik han en lille lektie på, han ikke fik gjort her i starten, hvor den store Georgier faktisk kommer ind med højre hånd en enkelt gang. Stop! Stop! Box! Hey! Stop! Stop! Box! Stop! Stop! Walid fik også besked på, at han skulle cutte retræten af og forsøge at skære de undvigelsesmanøvrer væk, som Didicic prøver at slippe afsted med. Og en god venstre. 2 gange fra Walid her. Stærk. Den første klipper ring. Stop! Stop! Box! Altså en modstander her til svenskeren, der blev knockout-besejret 5 gange. Monik, han ryger i gulvet for 6. gang og bliver stoppet i aften. Det ligner en relativt ensidig match, hvis Walid kan lade være med at forøge sig. God dyb venstre til maveskinnet. Ja, så bliver han ramt, men trimmer også som kul og falder mest. Jeg tror mest, at det er dårlig balance og lidt overvægt, der årsag til, at han tumler om. En juslade. Med hovedet, siger Per K. Hansen til Walid. Nu skal de huske, det ikke er brydning, de kom ind for at lave her. Også en lille reprimande til Walid. Men han er svær at bokse, den her overtunge Georgier. Jeg arbejder maven, men Walid kommer ind, hvor Georgieren låser ham. Og det bliver naturligvis også påtalt. Han er stærk her. Først højre hånd, og så en venstre, der går ind og klipper. Der skal tælles. Det var nok. Fik set rigeligt. Beautiful, beautiful, bliver der sagt fra Gamache. Der var ikke så meget at rafle om her. Det var nok, sagde Per K. Hansen. Jeg har set rigeligt. Og dermed en nem sejr til Walid mod en mand, der vidste, hvis vi skal være pæne og sige det sådan lidt stilfærdigt, ikke var klar. Træningsmæssigt i hvert fald. Højre og venstre, og han rammer faktisk med venstre hånd, men igen er det lige så meget dårlig balance hos Georgia-bokseren, der overtager tilfældet. Vi får den igen. Først kommer højre hånden. Der. Og så venstre hånden, der lige snitter, men sidder ikke helt præcis, men den snitter hagespidsen, og Georgieren gør opmærksom på, at han nærmest bliver væltet omkuld. Han var